Fra begyndelsen var det tanken med Duo 8 at arbejde med lidt flere forskellige materialer og udnytte de designmæssige muligheder, der ligger i arbejde med henholdsvis støbejern og pladejern. Lågen på Duo 8 og skuffefronten de er fremstillet i støbejern, som har den her ru og karakteristiske overflade og de afrundede kanter og hjørner. Desuden så har man også mulighed, når man arbejder i støbejern, at arbejde med mere komplekse former med dobbeltkrummeformer. Og det står faktisk meget smukt i kontrast til den resterende del af ovnen, som er fremstillet i pladejern, og det vil sige toppen og siderne. Pladejern har en glat struktur, og kanterne og hjørnerne de står skarpt slæbende. Og det er egentlig det møde her mellem det ru og det glatte og det skarpe og det bløde, at Duo 8 er skabt. På den måde mener vi egentlig, at vi har designet en meget smuk og harmonisk brændeovn. Men et godt design alene gør det ikke. I min designproces der er det vigtigt, at funktionen tænkes ind fra starten. Der er et spændingsfelt mellem på den ene side design og på den anden side funktionen. Og de to sider de udfordrer hinanden konstant. Og det er på den måde, jeg siger, at nye idéer opstår. Og for mig der er den ideelle designproces, det er, når de to sider de går hånd i hånd, så opnår man det ideelle produkt. En vigtig funktion i en brændeovn, det er, at indkigget til flammerne altid fremstår klart. Og det opnår vi med et meget effektivt rudskyld, hvor luft presses ned over indersiden af glasset. Det forhindrer, at sodet sætter sig fast på glasset. En anden vigtig funktion, det er at minimere udslippet af partikler, det vil sige at sikre en miljørigtig forbrænding. Og med valget af en svanemærket af Duo 8 brændeovn, så bidrager man til et mindre partikeludslip. Og det er blandt andet takket være den unikke automatik af Duotronic. Med et enkelt træk, så aktiverer man automatikken, og den sørger selv for den ideelle forbrænding i brændeovnen.